og velkommen tilbage til min kanal. I dag står jeg ude i mit køkken, og det gør jeg, fordi jeg skal lave What I Eat in a Day video. Og nu er det cirka morgenmadstid for mig. Klokken den er 10, men det er fordi, at jeg ikke går i skole lige nu. Så jeg sover bare længe, og så spiser jeg faktisk bare morgenmad lidt, når det passer mig. Så jeg vil vise jer først her et forslag på, hvad jeg kunne spise til morgenmad. Men det er ikke hver dag, jeg laver sådan noget her mad. Det her mad, det er sådan, når jeg har lidt mere tid eller overskud til at lave lidt mere fin mad, så gør jeg måske lidt mere ud af det. Og det er så det, jeg vil vise jer i dag, fordi ellers så spiser jeg jo bare sådan noget havregryn eller alt sådan noget, ligesom de fleste andre gør. Men lad os ellers bare hoppe ud i videoen.
lige kommet hjem fra træning og skulle til at redigere den her video, som I lige har set. Da jeg så, at jeg ikke havde fået rundet videoen af, så det vil jeg lige hurtigt gøre. Til aftensmad, der fik jeg risengrød. Det var, altså mine forældre havde bare lavet det til, når jeg kom hjem fra træning, så det tænkte jeg ikke, det var ikke så spændende. Det var lavet, vi spiste bare hurtigt, vi var rigtig sultne og sådan noget, så. Og ellers så håber jeg, at I har nydt at se den her video. Og hvis I har lyst til at se flere videoer som den her, så giv videoen et like. Og husk at subscribe til min kanal. Og gerne skrive, hvad I ellers kunne lide at se af videoer fra min side nede i kommentarfeltet. Og ellers håber jeg, at I har det rigtig godt. Og håber, at I vil se med igen næste gang. Hej!